bliver det rigtig godt at se på. Og jeg elsker det. Altså lige det ligger på hjørnet. Jeg vil vide, at det er stenene, det var ikke mig. Og fordi I gift, så skulle du tvinges. Ja, det blev jeg nødt til. Ja. Så hvis vi ikke får det sådan, så bliver jeg så. Nå, du er på cam. Goddag, ja. Kom i gang med en. Long time no see. Long time no see. Må jeg sige goddag? Hej. Helle? Ja. Ja. Alt godt? Alt godt. Ja. Også med dig. Ja, ja. Det ser sådan ud. Det er alle fuglefotografer. Du holdt op her. Du holdt op. Nej, det har jeg selv bestemt. Jeg kender slet ikke gerne uden en øl i hånden. Nej, det var det. Så tager vi op til Gallup. Ja, og tager på overnatning. Vi bliver i Jylland, fordi vi skal passe børnene næste weekend. Vi har bare vores base. Det var meget stille. I hvert fald det første del af aftenen. Og der sidder også et menukort nedenunder, og der ligger nogle menukort inden, når vi kommer til buffeten senere. Jeg vil sige til jer, når I går ind og sætter jer ned, så vil I gerne begynde at hælde op med det samme, I gerne vil have. Der står 3 slags på bordet, og det er valgt at gøre i stedet for at sige, at alle sammen skal drikke vin eller rød eller rosé. Så I tager det, I vil have, så vi lige får lidt ro på, og så bliver jeg velkommen derind en gang mere. Værsgo. Ro på. Er der 3 slags, eller? 3 slags. 3 slags. Altså ikke jer to, men Torben og Helle. Velkommen til min 60-årsfest. Jeg er rigtig glad for, at så mange er mødt op. For nogle af os vedkommende kan der jo gå 1, 2, måske flere år imellem vi ses. Men det gør det så bare endnu bedre at se jer her i dag. I ved selv, hvem I er. Jeg håber, vi alle sammen får en god aften. Tak for alle gaverne, både for en uge siden og for i dag. Som nogle har set, og andre ikke har, Rasmus, så hænger menuen på døren ved garderoben. Og der ligger også menuoversigter inde på buffeten, som vi skal have senere. Og som mor har fundet ud af, så er toiletterne ude i garderobeområdet. Det er jo så herude til venstre. Maden i dag har Jesper og hans kollega Morten lavet. De er her i huset til daglig og forpagtet det. Og det er Morten, der har vagten her i aften, så det er ham, vi skal skælde ud for Jespers mad, som han har lavet de sidste 3 dage. Vi starter med at få serveret en forret, og så går vi til en buffet, og så skal vi have lidt dessert. Og meget senere skal vi have noget natmad.
og kommer I til at mangle noget af en eller anden art, cola, sodavand, et eller andet, så siger I bare til. Der skulle være nok af det hele, også af drikkevarer, det tror jeg godt, jeg vil sige. Undtagen mørke ølkryer. Vores DJ i dag, han hedder Ole fra Vojensag, og han har lov at holde ud, så længe vi bevæger os. Og det er herren nede i hjørnet, hvis nogen skulle være i tvivl, der kommer udenfor. Så har vi jo en del Heller, Bjarner og Annetter i aften. Så vi er simpelthen nødt til at lige tage en kort runde. Jeg skal nok gøre det kort. Det jeg vil bede jer om, det er lige at bare lige række en hånd op, når I bliver nævnt. Vi starter med bordet, jeg sidder ved, som jeg står ved lige nu. Min datter Victoria. Der kommer hånden. Hendes veninde Nana. Mine forældre Lissi og Vagn. Min bror Michael og hans kone Susi. Min bror Bjarne og hans kone Epi. Samt Epis veninde Martha, raise your hand. Som sammen med Epi er kommet flyvende ind fra en ferie i USA til festen, og flyver så tilbage til USA på ferie, inden turen igen går til Etiopien. Det er sådan inden for et par 100 meter, når vi snakker naboer, for vi bor lidt længere væk, nogle af jer, heldigvis. Ja. Og så har vi Thomas og Janni, og Anna og Rasmus. Bordet i midten ved vinduet. Min kone Helle, hvem der ikke må kende hende. Helles bror er cirka Birgitte. Helles søster Annette og Jonas. Ham vender vi lige tilbage til. Det er der mange, der gør. Helles søster Jonna og Lars. Samt Rasmus' forældre. Jeg har øvet mig så mange gange. Rasmus' forældre, Bjarne og Annette. Samt min mors kusine Grete, som vi alle sammen bare kender som tante Grete. Bord til højre ved vinduet. Naboer fra gaden, Peter og Linette, Hanna og Åge, venner igen fra Vits og Liste, Hans og Paula, Søren og Lene, Nina og Frank, og det er så Jannis mor og far til familiemæssig orientering. Bord til venstre ved vinduet, springer vi over. Der er 3 ord, der dækker dem, og det er venner, fotografer og rejsekammerater. Vi startede Bjarne Hemmingsen, som jeg lige har været afsted 14 dage sammen med, uden Svend. Så Bjarne Hemmingsen. Mette fra Aalborg. Svend. Det er ham, der har hånden op sidst, men det er næsten identiske. Margit. Bjarne Kryer. Lone. Helle. Kjeld. Annette. Michael og Peter Masser. Så tror vi noget hele vejen rundt. Er der nogen, der ikke er nævnt? Anden mig? Det var godt. Vi deltager i noget basketball. Nej, volleyball, ikke også? Basketball halløj søndag, inden de går tilbage til Sjælland igen. Så at de kører på et tidspunkt, betyder ikke, at festen er slut. Og der er så også et andet par, der smutter lidt før. Men vi andre, vi bliver. Og så flytter vi lidt rundt på et tidspunkt, så vi får noget mere dansegulv, og vi ikke lige får... Vi kan prøve det godt sådan der. But if you wish to... You weren't even allowed to go for the local community, but I can. And I think... Nu kommer fotografen over. Ja, Victoria, se nu stille. Tager du billeder? Nej, jeg tager video. Nå! Til YouTube. Han er YouTube. Det var smagt så godt, og det var faktisk så let. Jeg har det lidt over. 100-200 fasaner nede i de enkelte. Så kan vi finde 1 eller 2. Men det er jo fordi, at får hund og rev og alt det lort, det blomster bare op. Der er ingen, der gør noget ved det. Det er et sted, de køber sådan et stykke, ikke? Og I vil lægge an til, I vil måske noget foto eller et eller andet. Så er det sgu da også tavligt, at der kommer nogen og...
ødelægger det for jer, ikke? Eller jeres jord. Nej, selvfølgelig. Og så en løs hund også. Ja. Det hører der ingen. Har du bemærket ham, vores svenske ven? Han har skiftet til et Moin, Anders. Torben, han er en rigtig skirektor, ikke? Ja. Og vi sidder rigtig og bagsnakker ham nu. Han er en fedterøv. Satan. Og ingen mørk øl, det er simpelthen bare for dårligt. Nej, det har han glemt. Det har han glemt, Andersen. Det er det værste. Jeg synes bare, det er dårligt, når der også står. Skal man have bare ikke Du er så sjov. Så vil jeg hellere have de komme hjem til os. Alle sammen. Ja, men man kan jo godt forstå, det kan man. Det er bare svært. Ja, det skal. Han røg over hurtigt. Ja, okay. Så bakker vi op om det. Det var så heldigt. Og så kommer vi til jer. Ja. Man slår en streg og så siger, fordi det er der vigtigt. Så du plejer at sige, hvis jeg snakker for hurtigt, eller at det ellers er svært at forstå mig, så må I selvfølgelig sige til, så finder vi ud af det. Ja, vi har 2 her, der ikke snakker dansk. Ja. Det er godt. Stadigvæk selvfølgelig tager jeg imod diverse anmodninger om lov til at snakke eller dele en sang rundt. Jeg ved godt, at Torben flere steder har forbeholdt sig retten til, eller har frabedt sig retten til at nogen vil synge her. Men det er jo dejligt at synge, så hvis der er nogen, der har lavet en sang, så kom endelig med den. Så fyrer vi den af, det er der ingen tvivl. Men ellers så er vi nået dertil, hvor at vi er nået til aftens første taler, og det er Torbens meget smukke kone. Og derfor så vil jeg gerne give ordet til Helle, så tag godt imod hende. Kære Torben, rigtig hjertelig tillykke. 60 år er tidspunktet, hvor mange går på pension efter mange år på arbejdsmarkedet. Nu er situationen lidt anderledes for dig. Du havde muligheden for at forlade arbejdsmarkedet for mange år siden. Og nu siger jeg muligheden, men situationen gjorde, at det var det valg, du tog. Et valg, hvor du ikke var i tvivl om, at det var det helt rigtige. Sebastian havde brug for dig, og du ikke ofrede dig, men valgte ham i stedet for livet på arbejdsmarkedet. Og du gjorde det fantastisk. Du gav ham det bedste. Og det bedste varede i næsten 23 år. Selvom det er din fødselsdag, vi fejrer, og jeg måske ikke burde berøre, så vil jeg ikke undlade at nævne Sebastian, for han var dit liv. Du er også meget andet. Du er min mand. Du er dine forældres søn. Du er far. Du er dine brødres bror. Du er mine børnebørn og deres familiers Torben. Og så er du dine venners ven. Som min mand, så kan jeg altid regne med dig. Jeg lever et privilegeret liv. Du handler ind og laver mad hver dag. Og det er det ikke alle forundt. Du har fuldstændig styr på hvad og hvor du skal handle. Søndag aften sidder du med tilbudsaviser og laver planer, hvor du skal få de bedste tilbud. Du bakker mig op, når der skal tages vigtige beslutninger. Den sidste beslutning har betydet, at jeg her 1. juli siger farvel til liv på landevejene og de 40-50.000 kilometer, jeg årligt har kørt, for at starte med at arbejde ude ved Thomas. Du giver mig friheden
tilbringe meget tid med mine børn, med mine svigerbørn og mine 3 børnebørn. Og det værdsætter jeg rigtig meget. Når der er noget, der skal laves i vores sommerhus, eller det skal gøres klar til en ny sæson, så er det dig, der tager turen derned. De grove opgaver er dine, så nupper jeg de små lette. Du er om nogen en perfektionist. Det passer ikke. Det ord, jeg sagde, det ikke skulle nævnes i aften. Det er virkelig omhyggeligt. Du tager rigtig mange forholdsregler. Dit skrækscenarie, det er, at hvis Frederik kommer på besøg, barnevognen skal ud af garagen. Fuck. Din bil holder dig. Jeg behøver vi at snakke om det lige nu. Så kan du få lov til at flytte din bil, inden barnevognen skal ud. Så jeg undgår og risken, for det er selvfølgelig det, du ser. Jeg får det helt dårligt. Indtil videre, så er det gået godt. Også selvom jeg når til barnevognen nu, inden du flytter din bil. Det sker ikke en gang mere. Naboen tager også hensyn, vil jeg bare lige sige. Ja, det gør vi. Gode naboer derovre. Alle ved jo, at min mor... Du har endnu til gode at give pigerne et nummer på guitar. Som din venners ven, så er du en fantastisk ven. En ven, som altid er hjælpsom. Du hjælper gerne. Du er sjov at være sammen med. Du fylder 60. Du er fyldt 60. Men når du og vi hygger med vennerne, så er du sgu ret ofte af. Vi mødte hinanden på nettet. Det er så moderne. Farmer dating. Hvad? Nej, det var ikke på farmer dating. Jeg vil ikke sige, hvorhenne det var. Jeg ved ikke, hvad du har bildt dem ind, fordi helt troværdig er du jo sjældent. Du kan godt lide at stikke en lille hvid løgn. Men vi startede i hvert fald på nettet, og efter 2 år, tror jeg, der mødtes vi sådan en face over ved Anders, over i Fyldalen. Og fik snakket sammen, at vi egentlig havde, det startede jo med foto. Det var via foto, vi mødtes på nettet. Det var ikke noget andet dengang. Og da vi så mødtes det år, så fandt vi faktisk ud af, at vi igennem livet havde haft mange forskellige, eller ens interesser. Vi har begge to dyrket kampsport. Vi havde været fiskeidioter. Begge to dyrker det 100%, som Helle var inde på. Vi gør ikke tingene halvt. Vi gør dem helt. Også noget med nogle damer, vi har haft forskellige. Det var før Helle. Det havde vi også dyrket lidt, det der med damer fandt vi ud af. Du har altid været en stor det vil sige, du har førhen været en stor inspirationskilde for mig. Du har taget nogle pragtfulde billeder, som begynder. Vi var næsten begynder samtidig. Men du havde bare midlerne til at opgradere. Så det har altid været sådan noget med at holde kæft, Torbens billeder. Det var dem, jeg gik efter. Ja, det var dengang. Nu her, 10 år efter, så ved jeg tror ikke, det er vendt. Men jeg ved, han tager flere billeder end mig. Lidt flere. Det er ikke altid, det er rigtig mange. Vi startede vores rejseliv ret hurtigt sammen. I 2012, der var vi på en tur på Færøerne. Nej, vi var først på Lesbos. Så var vi en tur på Færøerne. Og vi havde min knægt med også. Og boede op hos nogle bekendte, jeg har deroppe. Det var altid sur, ligesom alle de andre har været. Deroppe havde jeg lejet bilen. Og en fan klar til det, sagde Torben. Jamen jeg har fået at vide, at ude på forhjulet, der ligger en nøgle. Det går vi lige ud og hente, så der stod vi har fået nummerpladen. Det var noget mærkeligt noget for Torben, man kunne det der. Så vi gik ud og hentede en bil, og så kørte vi rundt i den i en uge. Jeg tror, jeg kørte hele tiden. Som en af de få gange. Det kommer jeg tilbage til, det der med at køre bil sammen. Så jeg har kørt. Hver eneste år. Så jeg har kørt. Ja. Så sidste gang, da vi var på Mallorca, der lejede Torben kun med ham som chauffør. I ved, han kører rundt i en stor Touareg. Den er kæmpe stor.
der fik vi en kaskaj, og vi skulle køre igennem sådan 2 blokke, der var ned til vores hytte, vi havde lejet. Så blev spejlene slået ind, og Torben han sad ligesom en gammel mand på 60 år eller mere. Og kiggede sig an, og nu var kastet den der bil. Hold kæft, en fest. Du troede, du skulle have taget et stort lastvognskørekort, så var det meget fest, der var. Når vi er ude at rejse, så dengang computeren, så jeg har præsteret at være drukket i hegnet, og klokken den har været sådan 12:30. Og så Torben han har siddet ved computeren med firkantede øjne, og nu er der gået galt i den igen. Vi skal jo tidligere afsted, fordi vi skal ud og have det rigtige lys, og det er nu, når klokken den er 5 om morgenen. Så slog øjnene op, når vi ikke både at ringe, så Torben han er stadigvæk siddet ved computeren. Jeg er færdig nu. Giv mig lige en halv time. Og så er han besvimet over på sengen og faldet i søvn. Så efter en halv time, så er jeg sparket på den. Så har han været frisk som en 18-årig. Nu skal vi ud og fotografere. Fandme, jeg har ikke kun mærke på ham hele dagen, at han kun har sovet en halv time. Jeg ved ikke, om det er ved at aftale lidt, det der. Helle, du sagde, at han altid var glad. Nu skal I sgu alligevel kende nogle sider ved Torben, som ikke altid er glad. I 2012 på Lesbos, der havde vi fået kørt os ind på nogle biæder. Historien, den er rent faktisk, at Torben han havde opgivet biæder. Han havde været dernede i 11 sammen med et ung fyr, og biæderne, de var bare ikke til at fotografere. På den her tur, der havde han købt sig et nyt kamera. Og jeg vil ned og fotografere biæder. Bare kør, sagde han. Så giv mig 1,5 time, så kommer du tilbage, og så kører vi hjem. Må jeg lige sige, at det er de dyreste kameraer nogensinde, jeg har købt. Ja, det kan godt være, men det er så en anden historie. Så jeg kører ned og fotograferer biæder og får dem tæt på. Og ja, sagde han så. Mit kamera faldt ud af rygsækken, og det er smadret. Jo. Så hvad fanden kan det ikke gå til? Ja, så du også selv sagde, om hyt bliver helvede til. Der skal passes på det hele. Så da han havde svinget rygsækken op, så havde han glemt at lyne en lynlås, så sagde det klak. Så lå der et kamera til 5. Der var ingen vejer mere. Nej, der var ikke vejer. Svend, vil du holde mig i hånden? Så måtte jeg hellere have fat i Torben. Og så trak jeg ham. Jeg kan falde ned her. Jeg holdt nu kæft, Torben. Der er 10 meter derud. Og det der, det går så blødt ned, så hvis du falder, så smider du dig bare sådan her, så bliver du, nej. Så først da vi kom over, hvor der var 10 meter bredt, så forsvandt det der paniske sved. Ja, nej, vi lundede ikke, vi kravlede. I 2014, der udviste du mod de store. Det kunne være kamera. Ja, det kunne være et kamera. Det vil i hvert fald, når vi er ude at rejse, så er det pakket ind i sådan noget der. Ja, du tager bare en ting ad gangen. Torben, han ynder at pakke sit grej ind i. Ja, det er vel derfor, jeg står med alle de plastikposer og viskestykker. Ligesom at på ferie igen, det her. Ja, det var det, jeg tænkte, at det var nok der, vi var henne. Ja, modsat mig, så pakker du aldrig noget ind. Nej, men jeg smider heller ikke noget på gulvet. Og det har jeg ønsket mig. Tusind tak. Har du ønsket dig det? Ja, det har jeg. Nej, hvor flot. Du må gerne lægge det her. Det er sådan en skulderrem til at bære kamera i. Når man nu har fået noget, der er så nemt, du kan bære det igen. Ja, det er så det, jeg skal ind og læse om bagefter på nettet. Skal jeg bare køre løs her? Så? Ja, du kører bare løs. Jeg tror aldrig, jeg har haft blå poser, har jeg? Jo, det har du. Jeg har ikke haft grønne mest. For lys en gang imellem. Ja, ikke også? Men der ligger jo til næste tur der. Efterhånden. Tusind tak. Det er et hukommelseskort. Når du bliver 60, så kan man ikke huske noget mere. Jeg skal bare lige have det indopereret, og det er stort, kan jeg sige. Tusind tak. Jeg er ude for også få lov at beholde viskestykkerne. Ja, jo. Det er jo inde. Ja, på alderen og lønnen. Ja, det er der. Hold da op. Jeg tænker, jeg er undervand, men det er det ikke, vel? Hvad? Undervandskamera. Ja, der er kamera. Det er det, der. Med indbygget flash. Det har jeg sgu aldrig set før. Men dig, der har fundet den. Nej, Det er pakket ordentligt i, det er simpelthen siden, jeg finder det i dåsen. Ja, det er godt at pakke godt i, det synes jeg. Det kunne jeg ikke have gjort ret meget bedre.
Der mangler måske en elastik her. Var der ikke nogen elastik på det der? Nej. Nej, tusind tak. Det er gået ud fra neoprenkopper. Ja, det er det. Og man kan godt pakke viskestykker rundt om det, nu når man har fuldt. Ja. Det kan man det skal jeg huske. Ja. Jeg ved ikke, om I andre I kan se noget, men jeg glemmer det jo lidt. Så er det vist lidt, Ja, det er sådan lidt reklame for Nikon. Ja. Fra en Canon-mand. Det er sandt sjældent, det sker. Ja, det er det. Skal det være nu, eller skal jeg tage den anden? Ja, du må godt tage den der nu. Men så gør det godt nok, eller hvad? Ja, det gør du jo altid. Det er, når vi har mor med på ferie, så bliver hun lidt træt. Vi gemmer lidt. Nej. Ej, jeg ved at min datter er her, du sindssygt. Ja, nu gemmer vi lige tilbage efter det. Det her, nu, jeg var ikke med i Extremadura i år. Det her det er fra Mallorca, hvor Torben var blevet lidt træt, og det er der ikke noget at sige til. Fordi jeg stod tidligt op om morgenen og lavede, morgenmad til os, og det var efter alle kunstens regler. Og så, når vi kom hjem til frokost, hvis ikke han var med, samtidig så var han træt, det kan I godt se. Så var der også disket op med den fineste frokost, og aftensmaden stod han også for. Så var der ikke noget at sige til at løbe 13 gange imellem. I år, der stak drengene så afsted for dem selv. Bjarne og det er Bjarne og Torben. Der lykkedes det så, hvad der er sket for mig masser af gange på turen, at tage Torben bagfra. Så det Bjarne, han tog Torben bagfra på terrassen. Ja, det kan jeg godt. Jeg får det også helt dårligt overgang. Og så er der ellers... Ja, det kan de se bagefter. Det kan de se bagefter, hvordan du kan opføre dig. Når du får færre. Ja, tusind tak. Kan du godt sætte det? Ja, hvad fanden du synes, det er sjovt, ja? Der er vist mere nede i det der. Ja, vi skynder os op. Tror jeg nok. Du er ikke til at pakke op i dag. Nej, jeg ved godt, du er lidt uvandt, men det er jo ikke plastikposer. Ja, det er jo lidt. For fanden, mand. Kom nu med en sav. Jeg tænker, jeg ved det godt. Ja, det har du altid. Er der en speciel måde at åbne den nemt på? Så? Det er noget, jeg har fået pakket ind ude i byen, ellers er det... Ja, der er en kniv, det tror jeg, det er nødt til at få den. Er det levende, kan jeg høre? Du har en pose på. Ja, jeg tænkte lige det samme. Ja, det kan jo kun gå galt, det her. Der er jo garanteret ikke en ski inde i det. Det har jeg fået at vide, ja. Det er noget, jeg har fået pakket ind. Ja, det tror jeg på. Du er nemt vidst, Ja. det er ordentligt. Hvis det er 20 prins, så slår jeg dig ihjel. Ja, det er derfor. Der var viskestykke. Jeg kan ikke se det der endnu. Hvis det er bare kammerunderbukser igen, Karl. Men der er igen nu. Nej, Nikon-trøje. Den vi bare helt til, at jeg fik nogle riser i hvert fald. Ja. Tusind tak skal I have alle sammen. Ja, det kommer også til lidt senere. Men det bliver ikke for mig. Tusind tak. Og tak for talen. Tak for I måde at være på. Det må snart være. Det er jo ikke efter det hele. Farmor havde glemt at tage det. Jeg har sagt det ene. Er du med til at arrangere? Er det nede i Mølby, der er nogen her?
Det plejer du over ved på, eller gør det? Jo. Den Anders, nu skal du også selv huske at få noget. Du skal også selv huske at få noget, Anders. Jeg forstår dog ikke altid din latterlige sarkasme. Og da de til tider ikke er til at forstå, for mig i hvert fald, så elsker jeg dine små random sms'er opkald med din fugle og jeg ved ikke hvad. Eller når du bare vil sige hej til mig. Du kan til tider være en dum skid, men det er på grund af magi, jeg elsker dig, og din dårlige fars joke. Så som vi lige har snakket om far. Det er meget kendt i hans verden. Selvom vi har mistet min kære bror Sebastian, så har du altid været en del vært der for mig og støttet mig. Det har været hårdt, men vi kommer igennem det sammen. Alle sammen. Begrebet far, det begreb er jeg glad for at kunne kalde dig. Jeg er både stolt og taknemmelig for at kunne kalde dig min far. Og nej, jeg kalder dig din datter. Derfor vil jeg skåle for min elskede far. Og han er 60 år. Skål. Jeg har ikke noget glas. Ja, så kan du over den måde fungere min værdi. Han havde været rundt der. Din fødselsdag drejer sig om, så er det jo alt, hvad du foretager dig. Det bliver ikke gjort uden en grundig research. Du sætter dig 100% ind i tingene for at undgå de der trælse overraskelser. Så tror hurtigt, vi kan blive enige om, at det har ikke altid været let for dig at bo sammen med min mor og mig. De er lidt mere spontane og tager tingene, som det kommer. Du gør aldrig noget halvt. Du gør det 100%. Og du har gennem tiden haft flere interesser. Du har spillet Counter-Strike. Og det... og du har spillet... Præcis, han gør ikke noget. Ja, det tror jeg fandt, du har ikke lavet noget i mange år. Og du har spillet golf, og vi kunne finde noget på golfbanen. Og nu er det dit fotografering, som de sidste plus 10 år har taget alt din tid. Du er god til det, og det har givet dig en masse nye venskaber og relationer, som vi kan se her i aften. Vi i din nærmeste familie, vi er nok ikke altid for gode til at fortælle dig i det daglige, hvor dygtig du er, og hvor gode dine billeder er. Men du må aldrig betvivle, at vi er utrolig stolte af dig. Og det du kan med kamera, det er ikke noget alle kan. Din hobby er blevet en livsstil. En livsstil, du har mulighed for at leve fuldt ud, og som vi i den grad under dig. Også selvom det har betydet, at du ikke har været hjemme på min fødselsdag de sidste mange år. Er det altid at være godt tilfreds med livet, tænker jeg. Og så alligevel ikke. Du har også oplevet den store sorg at miste din søn Sebastian til muskelsvind. Sebastian var dit liv. Du er altid klar med det helt store, når vi melder vores ankomst. Og vi nyder altid godt af din formidable kogekunst, hvor du er god til at eksperimentere med nye retter. Torben, og det er du verdens bedste til at være. Og til sidst, Torben, så vil jeg bare sige tak for dig. Vi har nu været i hinandens liv de sidste 15 år, hvor du har lært mig om livet og hvordan man begår sig. Og til sidst et kæmpe stort tak, fordi du giver min mor plads til at være der for hendes børn og hendes børnebørn. Vi er evigt taknemmelige for de muligheder, som I giver os. Så håber jeg, at I vil hjælpe mig med at Torben. Hvad siger man? Længe lever og bræt? Det må jeg godt. Torben, længe leve! Og så er det lange. Skål, Torben. Skål. Her var det ham, der hedder Calvin Harris og Dua Lipa med One Kiss. Og det er åbenbart kun Torben og mig, der kan lide den. Det kan vi også godt. Come easy.
stopper nu. Det var sådan rent romantisk. De to unge piger. Hey! Okay. Cheers! Er I med? Jeg håber sgu, jeg har fundet den rigtige melodi. Hvad skal der ske? Can we go thrift shopping? Skål fra i går. Some tags, only got $20 in my pocket. I'm looking for a come up. This is fucking awesome. Walk into the club like, what up? I got a big pack. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cool ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, some my gator shoes. Those are green drink, then a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in by me and grudgy fucking me. I am stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real, ask your grandpa. Can I have his hand-me-down? Thank you, Lord jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. It had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game. Hell no. I can take some pro weights, make them cool, sell those. A sneakerhead to be like, oh, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Like your granddad, we're donating that plaid button up shirt. Cause right now I'm up in her skirt. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not stuck, I'm searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just some ignorant bitch. Getting swindled and pimped. Getting tricked by business, that's your hella dough. And I'm the same one, 6 other people in this club is a hella don't eat gang. Come take a look through my telescope. Tryna get girls from a brand, man, you hella won't. Man, you hella won't. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. Look incredible, I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes, I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. Så fik vi også lidt underholdning, mine damer og herrer, i aften. Skal vi ikke lige give en stor hånd? 2, som blev til 3.
Hej. Hvad fanden laver du, Anders? Video. Du er på tv. Svensk tv. I'm the only yogurt Alle jer derude på dansegulvet bliver lige stående derude, og alle til 15 sekunder med hver. Og det var damerne, Torben. Damerne må du få lov at danse med. 10-15 sekunder hver. Det går lidt stærkt. Og vi andre, vi kan bare stå og klappe i takt. Skuespil, hvad er det? Tager telefonen. Kig hurra, det er min fødselsdag, det er i dag, den dag, jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig. Sådan en dag, som nu den i dag, den skal man bare have, når jeg flere af. Jeg skal bare i gang med den næste, ja. Sådan. Selvom det er din kone, så skal du skynde dig og skifte til den næste. Tag fat i den. Oh,
til dig. Er vi klar til at give den hele armen? For en kanonfest, der holder her i aften, Torben. Tak, mor. Margit, for satan! Du er tørstig! Har du ikke varmt, ja? Jo, jeg har. Det er jeg ikke mere nu. Ikke mere, når jeg kender dig, de blomster i jorden. Nej. Margit, nej. Få stop for helvede. Margit, roligt. Hej. Med nye Svend. Hvad siger du? Og spise mad og æbler. Skal byen være så fuld, der hvor solen går ned.
Selvfølgelig her med Peter A. Forgrunden på en bank, når jeg bliver... Hvad med Polle, har han ikke? Smile. Nej. Happy birthday. Thank you for a good fest. Tak for en god aften. Det har virkelig været sødt. God mad og god oplevelse og masser af god tale. Tusind tak, Torben. Du har du. Jeg kigger lige godt, skat. Jo. Er du med? Min tracksuit. Min mormordragt. Ja, det er også en mormordragt. Ja, det er det. Det er en mormordragt. Vi mig og mor, vi har en matchende dragt. And so the sit there.